Tidligere forebyggende og mere effektiv indsats for børn og unge i udsatte positioner. Hverdagslivsperspektivet og inddragelse i forbindelse med anbringelse. Uanset hvilken indsats, der sættes i gang for børn og unge i udsatte positioner, skal den understøtte et almindeligt hverdagsliv. For anbragte børn og unge er hverdagslivsperspektivet særligt vigtigt. Udfordringen i at opretholde hverdagsliv i anbringelse, det er jo, at vi tager noget fra noget normalt til noget meget unormalt. Det er mere normalt at bo i en plejefamilie, end det er at bo på en institution. Det er normalt at gå i en skole sammen med andre unge. Det er normalt at have en fritidsinteresse. Det er normalt at have legekammerater at besøge. Det er normalt at besøge sine forældre, når nu man ikke bor hjemme med dem. Så det er det, vi bygger op omkring. Prøv at gøre det så hverdagslivsagtigt som overhovedet muligt for barnet og den unge. I Haderslev Kommune har vi fokus på, at børn skal være inddraget i deres egen sag. Vi har fokus på deres hverdagsperspektiv. Det er vigtigt, at vi ser hele vejen omkring barnet. Vi har en sag med et søskendepar, som er netværksanbragt. Og i anbringelsen blev de anbragt over kommunegrænsen. Og der var det vigtigt at have fokus på deres skole, deres fritidsinteresser, og de skulle tage nye relationer til jævnaldrende. Nu skal børnene hjemgives, som har resulteret i en far, der faktisk flytter til børnene, frem for børnene skal flytte hjem til ham, så de kan bevare de her relationer og deres hverdagsliv, som de har. Jeg tænker, at de her børn, de har rykket sig helt enormt, fordi vi har fokus på deres hverdagsliv. Vi har fokus på, hvad betyder det for dem at have nogle gode relationer? Hvad betyder det for, at de kan vokse og skabe deres egen identitet? Og det tænker jeg, at de har i kvæg af, at de selv har været en del af det her. De har selv været med til at sætte dagsordenen for, hvad er det, der er vigtigt for mig nu? Det, der også er vigtigt, det er, at de oplever, at deres to verdener, deres anbringelsesverden og deres familieverden, de mødes. Så de ikke står som et barn med ben i begge lejre. Så derfor er det rigtig vigtigt, at børnene de ser, at hverdagene kører videre, og at deres forældre er med i deres hverdag stadigvæk. Det gør en stor forskel, at de unge og forældrene finder ud af, at de kan en masse ting sammen. Fordi at der har været meget fokus på alt det, der ikke fungerer. Og det, vi skal hjælpe dem med, det er jo at få øje på de ting, der fungerer. Og få det til at vokse. Det er fællesskaberne i hverdagslivet, der skal bestå, når den specialiserede indsats ophører, og her de langvarige relationer skal dannes. I forhold til at få alle professionelle omkring barnet til at arbejde sammen, så laver vi nogle netværksmøder, hvor vi har skole eller daginstitution eller hvad der er omkring barnet med, så alle ved, hvad er det, der bliver arbejdet på. Og så vidt muligt, det kan lade sig gøre, har vi også forældrene med, og det følger vi egentlig ret tæt. Vi tænker meget netværk omkring barnet. Hvad er der af netværk? Hvad er det, vi skal have med ind af professionelle netværk for at sikre, at barnet kan glide igennem så smertefrit som overhovedet muligt? Tidligere, når man anbragte, så gjorde man jo rigtig meget ud af det sociale liv på institutionen. Og det gør vi selvfølgelig stadigvæk. Men det, vi gør allermest, det er, at vi støtter familierne i at lave nogle ting sammen. Og så samarbejder vi med dem, vi snakker med dem, vi sparer med dem. Hvad er det, der kan blive problematisk? Og der er det jo en god ting at have forældrene med som sparringspartner, fordi de ved jo godt lige præcis selv, hvad det egentlig er, der plejer at gå galt. Hvad er det mønstret i vores konflikter? Børnene deltager i alle opfølgningsmøder, vi har. Der er de en del af, og det er altid dem, der er med til at sætte dagsordenen for mødet. De har meget fokus på det her med, at de gerne vil bevare deres skole, de vil gerne bevare de relationer, de har. Men de er egentlig hele tiden inde over, alle de beslutninger bliver truffet. Og ved de inddraget, så har vi et helt andet perspektiv, som vi voksne måske ikke havde tænkt ind i en samværsplan eller andet. Det giver rigtig meget mening at arbejde ud i netværket. Fordi det er ikke mig, de skal holde juleaften med resten af livet. Det er deres familie. Socialstyrelsen tilbyder rådgivning og viden til arbejdet med omlægning til en tidligere, forebyggende og mere effektiv indsats.